Man skal ikke tro, at det var en flok bøvede halvæber, der tumlede rundt uden at vide, hvad de gjorde, for at vilde sig op i Danmark ved en fejltagelse. De vidste udmærket, hvad de gjorde. Fanerne skulle tages på helt bestemte tidspunkter, forår og efterår, når de trak mod syd eller mod nord. De skulle tages på bestemte steder. Ude på sletten, i det flade land, der kunne det være besværligt. Man kunne risikere at rende rundt i dagevis efter et såret dyr, før man fik rigtig ramt på det. Men nede ved en flod, hvor der var særlig smalt, og hvor man vidste, at renflokken kom to gange om året for at vade over, der kunne man fange dem i hundredvis, uden at man behøvede at løbe sig halvt for derved. De behøvede bare at lægge sig på luren og vente, for det er sikre folk, de jægere. De har et skema at arbejde efter. Der er god tid til at fortælle dig, at han er oppe at stå, før renerne kommer. De farer ikke rundt efter vildtet. Vildtet kommer til dem. Det er bare at sætte sig ned og vente. Så er rensdyrene. Fuldstændig efter planen. I tusindvis. De kan høres på flere kilometers afstand om på den anden side af floden. Der er rigelig tid til at få våbnene frem. De har spydet med ekstra kastetræ, en slags katapult, kan man sige, der fordobler styrken i kastet. De har buer og piler, det har de haft i 5.000 år. Det er altså ikke noget, der blev opfundet i går. De har forbedret den teknik gennem 150 generationer. 150 gange er der gået erfaringer videre fra far til søn. Nu har de særlige pile, der går over på midten automatisk, når dyret er ramt, så man kan samle dem op bagefter og genbruge styrefjeren. Og der sprang de første rensdyr ud i floden på den anden side. Nu kommer de vadende og svømmende i hundredvis. Og kvinderne, de gamle mænd og børnene, de står klar herover på vores bred. De pisker med grene, og de hyler og skriger. Men planen, den er klar nok. De skal have renflokken delt, før de når ind til bredden. Det er ikke dem alle sammen, man skal have fat i. Det gælder om at få udskilt nogle få hundrede af rensdyrene. Få dem ligesom dirigeret væk fra de andre. En 500-600 stykker. Det går nemt. Det går nemt. Nu deler flokken sig, som om det var en motorvejsudflætning i myldretiden. Vores rener, de strømmer op langs floden. De indser ingenting overhovedet. De vælter bare direkte ind i den kløft, hvor mændene står parat tæt sammen. Med deres spyd, deres buer og deres pile. Værsgo. Så er det nu. Og jeg kan sige, at vi har fået nedlagt 53 rensdyr indtil nu. Ah, der røg nummer 54, kunne jeg se. Vi er cirka 10 mand om det, så vi kan jo ikke skyde dem alle sammen på en gang. Men de er spærret ind her i kløften, rensdyrene. De er gået i fælden. Vi når det nok. 500-600, det skulle vi altså gerne op på alt i alt. Det kommer vi også. Der var der i fald nummer 87. Men det kommer til at tage et par minutter mere, du. Vi skal lige arbejde og gøre færdigt. Ja, det var så det.